Jeg synes, I i morgen skal gå ind på et posthus i dette land, og så se, hvor langt tilliden rækker til jer. I kan gå ind og indbetale for eksempel 7.400 kroner til jeres søn, til jeres datter, som måske er på studieophold i udlandet, eller til et barnebarn for den selv skyld, eller også til Dansk Røde Kors, Kræftens Bekæmpelse, eller til en forretningsforbindelse. Jeg har sagt næsten til ligegyldigt hvem, undtagen læg mærke til det, politi og skat. I alle andre tilfælde, der vil I blive afkrævet billedlegitimation. For igen, det kunne jo være, at I eller dem, du sender penge til, er potentielle støtter af terror. Det er dansk og europæisk virkelighed anno 2009, og sådan har det faktisk været siden den 16. marts 2007, hvor Post Danmark meldte sig klar til at opfylde EU's forordning om billedlegitimation ved indbetaling af beløb over 7.400 kroner, altså svarende til 1.000 euro. Formålet igen er at bekæmpe terrorfinansiering. Sådan står der i hvert fald i brochuren fra Finansrådet. Husk legitimation, hvis du betaler kontant. Så vil jeg sige, enhver, der har indsigt i terror og terrorfinansiering, ved, at erfaringerne fra terrorhandlingerne i Madrid og London faktisk har vist, at finansieringen af disse aktioner har kostet henholdsvis 10.000 og $1.500. Udgifter, som jo kan dækkes, som det blev i Madrid gennem hashsalg eller anden ordinær kriminalitet, eller for den sags skyld opsparet lommepenge. Mobiltelefoner, håndvåben og ingredienser til fremstilling af bomber, de koster altså ikke en formue. Det er lige så åbenbart, at hvis det drejer sig om terrorfinansiering af terrorbevægelser rundt omkring i verden, så foregår det nok ikke via et almindeligt kundeforhold i banker i Struer, Sønderborg eller Slagelse. Der er altså rige muligheder for at undgå den slags tåbelige, tidsbelastende og generelt mistænkeliggørende kontrolmetoder. For eksempel via det nok så bekendte Havala-system. Det er verdens ældste banksystem, som bygger på princippet blot ved tillid. Pengeoverførselen sker gennem betroet person, som får kontanterne overdraget, og via kurér, brev, mail eller telefon til en bestemt person i modtager landet udbetales pengene. Det er derfor hverken konti, regnskab, papirgang eller pengestrøm at kontrollere. Det gør det faktisk svært at opspore, hvor pengene stammer fra, hvor de havner, og om de bruges til indkøb af våben og sprængstoffer. Men det er jo en udfordring, som politi overalt i verden og efterretningstjenester overalt i verden er bekendt med og vant til at efterforske i, når de har en konkret mistanke eller en konkret person af gruppe, som man ved beskæftiger sig med den slags ting. Ved EU-forordningen er vi alle under mistanke, og det synes jeg faktisk ikke, at vi, de generelt lovlydige danske eller EU-borgere, har fortjent. Nu skal ingen misforstå mig. Jeg er selvfølgelig ikke imod en velafbalanceret overvågning rettet mod mistænkte personer. Det kan være god grund til, at PET og de andre tjenester i EU i deres vigtige arbejde får fornuftige, velovervejede redskaber under forudsætning af, at redskaberne er i balance til den eksisterende risiko, og den er vel at bemærke ikke essentiel, selvom nogen gerne vil gøre den til. Mistankegrundlaget skal selvfølgelig være i orden, så den retter sig mod personer, der gennem handlinger har gjort sig fortjent til overvågning. Og indgreb mod disse skal selvfølgelig, og det er en af retssamfundets adelsmærker, kontrolleres af domstolen. Jeg er derimod inderligt modstander af, at alle sættes under mistanke. Og selv læg mærke til det. Det amerikanske Homeland Security har i en nyere interessant undersøgelse konkluderet, at vi simpelthen ikke kan finde terroristerne blandt de almindelige borgere, selvom vi overvåger dem på alle mulige måder. Men overvågning rettet mod specifikke mistænkte, det giver gode resultater. Lad os kigge på en EU-forordning, som jeg er sikker på, at 90, måske over 100% af dem, der sidder her, er stødt ind i. Nemlig forordning 1546 fra 2006, som relaterer sig til håndbagagereglen og væskereglen. Den har medført, at en italiensk mamma, som her for nylig fik konfiskeret 3 glas honning, stak kontrolløren en knaldende lusing, hvorefter hun blev sigtet for vold mod tjenestemand i funktion. En anden rasende mand tømte sin vandflaske over hovedet på en sikkerhedskvinde. En pilot, der fik beslaglagt en lille lommekniv, gik op i sit fly, hvor han hentede flyets nødøkse og knaldede den ned i disken foran sikkerhedskontrollørerne, for at vise, at hvis han under mistanke, jamen så havde han andre redskaber i sit eget fly. Det fortæller lidt om, hvor tåbeligt en sådan lovgivning administreres. I Berlins lufthavn, der beslaglægges det hver dag i øjeblikket 6-7 tons væsker. I Frankfurt Lufthavn destrueres der hver dag 2 tons
og det vil jeg sige ganske spændende og eksklusive parfumer og drikke. Årligt bliver der faktisk fra EU-borgerne frataget værdier anslået til et beløb på 100-150 millioner euro. Altså rejser med fly kan nu om dagen indimellem være et mareridt. Jeg selv oplevede her for nyligt, hvor ubehageligt det er. Specielt med den kropsstatur, jeg har, da jeg skulle smide livremmen. Og det er faktisk meget generende, at man hele tiden skal stå og forsøge på at holde bukserne op. Men så fik jeg dog et håb, for foran mig stod nogle unge mennesker. Jeg kunne se en af dem, han var i nogle nye moderne bukser. Jeg tror, de hedder røvballebukser. Så blev jeg klar, at jeg måske blot var ved at være moderne. Det trøster mig. Men jeg vil sige, at væskereglen om de 100 ml har forskellige eksperter og fysikprofessorer prøvet at finde en videnskabelig forklaring på, hvorfor grænsen er fastsat til 100 ml. Det er altså også muligt at lave en bombe under 100 ml. Det er også muligt, at man kan indføre nogle sikkerhedsforanstaltninger, som befinder sig på et højere teknologisk niveau, som er i stand til at hæmme op for det her. Man karakteriserer det. Det gjorde man faktisk, og det må man trods alt rose EU-parlamentet for. De iværksatte en høring, men resultatet blev for de eksperter, de indkaldt, at konklusionen var idioti, der bliver ført ud i det ekstreme. Det var altså ren signalpolitik. Den slags sikkerhedsforanstaltninger vil aldrig være i stand til at forhindre et terrorangreb. Kræfterne bør altså lægges et helt andet sted. Det er jo blot 2 nærværende eksempler på EU's initiativer i terrorbekæmpelsen. Jeg tror, at alle er enige om, at selvfølgelig skal terror der bekæmpes effektivt. Og her er det altså helt afgørende, at overvågnings- og sikkerhedsmæssige initiativer ikke udvikler sig til et stykke absurd teater. Det skaber despekt, og det kan altså kun medvirke til at skabe utryghed og usikkerhed omkring relevansen af de lovgivningsmæssige initiativer. Det har ingen borger i EU fortjent eller brug for. Men det allervigtigste er, at kampen mod terror aldrig nogensinde må ske på bekostning af menneskerettighederne og vores retssikkerhed. Det skal være meningsfyldt, det skal være afbalanceret i forhold til den reelle trussel. Tendensen har desværre været, også i en dansk virkelighed, at det indimellem indføres en række nye kontrol- og overvågningssystemer, som viser sig mere nyttige til nidkær kontrol af borgerne, end til at forhindre og bekæmpe terror. Indtil nu har det været utroligt, at de får os til at acceptere sådan initiativer. Men det er altså nemt at tæmme os i frygtens navn. Og der må vi ikke glemme, at faktisk siden Machiavellis dage, der ved man jo, at den, der sidder på frygten og kan styre frygten i et samfund, er også den, der sidder på magten.